Som afslutning laver vi udjævning. Gnid hænderne godt imod hinanden. Vask ansigtet med chi. Tre gange. Og mærk, hvordan chien fordeles i ansigtet. Sæt tommelfingerspidserne i tændingen og gnid med bøjet pegefinger kno hen over øjenbrynene 3 gange fra indersiden og ud. Fortsæt hen over de lukkede øjenlåg også 3 gange. Og derefter på knoglen lige ned under øjet 3 gange i alt fra indre øjenkrog og ud. Masser øret ved at tage fat med tommelfingeren på indersiden af øreflippen og den bøjede pegefinger på ydersiden. Masser op langs kanten af øret 3 gange i alt. Ligesom under fødderne er der reflekser i øret, som repræsenterer alle organer, led og muskler i kroppen. Bøj alle fingrene let, masser gennem hovedbunden med fingerspidser fra panden helt om i nakken. Mærk, at du får bevæget hele hovedbunden 3 gange. Klap så med hule hænder op langs indersiden af venstre arm, helt op til skulderen, ned igen på ydersiden af armen, helt ned til fingerspidser. Fortsæt med højre arm og gentag 3 gange i alt. Klap på nederste dantian, energicentret lidt under navlen og fortsat ned langs forsiden af benene, op langs bagsiden, hvor du afslutter med at klappe godt på sædemusklerne. Fortsæt i alt 3 gange ned på forside og på bagside. Husk at bøje godt i knæene, når du læner dig frem. Når du klapper på arme og ben, får du afbalanceret de store energibaner, som løber der. Knyt hænderne let og bank blidt på nyrerne i lændeområdet. Ifølge traditionel kinesisk medicin er sunde nyrer forudsætningen for et godt og langt liv. Derfor er det vigtigt at pleje og styrke. Afslut med at lukke. Tag venstre fod ind. Tag hænderne op til nederste dantian. Kvinderne højre hånd inderst, mændene venstre. Og drej 3 gange i alt. Og lad til sidst venstre fod komme ud i skulderbredde igen. Og slap af i armene.